Hej, jeg hedder Elsa, og jeg har været med til at udvikle skoleprogrammet For en verden på spil. Jeg har tidligere arbejdet med uddanning for Red Barna i Bangladesh og Sri Lanka, for Norsk Flygtningehjælp i Sudan og for IBIS i Liberia. Nu sidder jeg i Flygtningenævnet i Danmark, hvor vi afgør, om asylsøgere til Danmark skal have ophold eller ej. Jeg synes, det er vigtigt, at der i skolen får mulighed for at lære om børn og voksne i andre lande, og især også i fattige lande, så der kan opleve, at det ikke bare er synd for barna, men at med lidt hjælp og lidt støtte kan barna i fattige lande også få mulighed for at gå på skole. Jeg håber derfor en fantastisk og lærerig oplevelse på museet med spillet og med det, vi har laget for der.